Lykke med det, Lasse. Jeg er stolt af dig. Hold nu op. Bedste bølge i EU. Du er fæ. Lauke Botwood. God musiksmag. Smutter nu. Faces skal spilles. Det er i orden. Tak fordi du kom. Jeg håber, du kommer igen. Hold da op, mand. Har været her i siden 31. august. Det er længere end oktober. Er det seriøst siden august? Har jeg streamet siden august? Nej. Det kan jeg ikke have gjort. Ej. Hallo, det er Vita Boy. Bliver du altid hyper, når du bliver træt? Nej, jeg bliver bare rigtig træt. Og så også lidt hyper alligevel, fordi jeg laver på stream. Det er faktisk lidt mærkeligt. I'm back. Welcome back, Lasse. Og tak for alle de flotte likes. Jeg er stolt af dig. Har jeg streamet siden august? Shit. Det troede jeg faktisk helt ærligt ikke. Wow. Det er vildt nok. Nej, det var ikke så godt. Det er i orden, nu tæller kongen. God kamp, eller hvad man siger. Ja, okay, han er på side, tror jeg. Check Insta Direct. When your game is done, I will give you my page because I don't listen. Thanks. Thank you. Det er fedt. Nok nogle af de bedste bølger nogensinde. Ja, det tror jeg faktisk også, det er. Bedre musik nu, hva'? Det er sådan lidt DJ-agtigt. Det kunne være lige så godt være mig, der var DJ her. It's so fun. Jeg dør. Nej. Ja. Ja. Nå. Where did he go? What? Du kan nå det, du kan nå det. Jo! Ja! Gør det lige igen. Jeg gør det igen. Kan I se, de går helt... Fuck, hvor er jeg mærkelig. Sorry, guys. Laver som DJ. What the fuck? Det er fordi, jeg er træt nu. Jeg siger det bare lige. I'm tired, guys. That's why I'm weird. Intensiv. What the fuck? Yeah, I don't know. Laugobølgen. Jeg har fået min egen bølge. 1B. Au! Semtek. Via. 1. Jeg har skrevet en besked over Insta, jeg hedder Lasse. Kan man få shoutout for at have liket over 700 billeder? Det fik du lige der. Nice try. Aggressive bølger. Så bliver jeg faktisk helt svimmel. Laura, det er 24 timer. Nej, jeg kan ikke.
I kan bare se mig efter 4 timer, så er jeg helt vildt underlig. Jeg vil aldrig gå 24 timer, det kunne jeg ikke. Men det blev sgu alligevel sådan en ret lang stream. Jeg havde ikke lige regnet med, at jeg skulle stå så lang tid. Men vi hygger. Det er lige det, vi gør.